I Aalborg mødes mellem 30 og 60 børn med forskellige udviklingshandicap og diagnoser hver mandag for at spille håndbold. Tiltaget er startet af tidligere landsholdsspiller Rikke Nielsen. Hun følte, at børn som hendes egen datter, der har Down-syndrom, manglede et sted, hvor de kunne opleve fællesskabet ved at spille håndbold. Jamen, jeg tror, at det er det der med at møde nogen i samme båd, især for den her målgruppe, som måske ikke helt har følt sig velkommen, eller hvad. Det har i hvert fald ikke været for så nemt at inkludere de her børn i. Så jeg tror, at det er ekstraordinært, at forældrene sidder og sådan og tænker, wow, endelig er der noget et tilbud for vores børn. Man kan også sige, at vi har jo ikke opfundet håndbolden på nogen måde. Vi har bare på en eller anden måde skabt et fællesskab. Børnene kommer fra mange forskellige baggrunde, men de fleste af dem har det til fælles, at de ikke passer ind i det normale foreningsliv. Lykkeligaen giver børnene en mulighed for at dyrke sport med andre som dem selv. Man vil jo allerhelst bare passe ind, og det er jo det, der er angstprovokerende, både for forældrene og også for børnene, det her med, at man har et barn, der ikke passer ind. Altså barnet strider altid i alle mulige sammenhæng, det er derfor, det nogle gange er nemmere at blive hjemme. Og så kommer man i sådan en ond spiral, hvor man bliver måske sådan lidt ensom for familier. Så det her med at komme ud og opleve de andre, barnet siger, jeg elsker at være her, og så føler man bare, det føles da meget normalt. Jeg synes bare, at det er dejligt at være her. Og føler man, at håndbold er jo lige mig, fordi jeg er lige muler her. Her er der plads og rummelighed, uanset om du er god, eller du er dårlig, eller du kaster bolden, eller du griber den, eller hvad du gør. Så er du bare med, og der, ja, som sagt, der er plads til alle her. Det er noget af det bedste ved det. På et lykkeligt hold er det hverken diagnoser eller det sportslige, der er i fokus. Det handler om at have det sjovt og give børnene tro på egne evner. Her der ligger jeg jo, jeg anerkender jo hele tiden og siger, ej hvor er det flot. Hyt med, om der så bliver taget 600 skridt nogle gange, så er det jo bare med at sige, ej hvor er du blevet dygtig, og ej hvor er det flot. Og, altså, det handler lige så meget om at banke noget selvværd ind i den her. Hvis jeg har det godt på banen, så kom hen til mig, fordi jeg er god kaptajn på holdet. Aalborg Kids startede op i 2016, men er siden blevet udvidet til en hel liga. Lykkeliga, som den er blevet døbt, inkluderer nu 71 hold fordelt over Danmark, Færøerne og Grønland. Nu håber de på, at initiativet kan sprede sig til flere sportsgrene. Jeg vil helt vildt gerne inspirere til at starte det op, fordi det er jo tåbeligt, at de kun kan gå til håndbold. De kan jo lige så godt gå til alt muligt andet. Altså, alle foreninger burde skulle have et lykkeligt hold. Altså, sådan at sige, hvis du ikke kan komme på de andre hold, så kom på et lykkeligt hold.